Vi har fået et ligningsstykke, som vi bruger til at udregne væksthastigheden, hvor det eneste funktion, vi har fået givet, er x lig 5. Derfor har vi så taget alle x klasser og så skiftet det ud med 5. Efter det så har vi taget delta x, som bruges til at finde forskellen mellem to værdier. Og så efter det er blevet udregnet, har vi så sat ind i limit, som bruges til at finde afgrænsningen, når delta nærmer sig 0. Og så igen efter det har udregnet, så fandt vi frem til, at det er lig med 10. Vi har fået en ligning her, som vi allerede har haft kørende på papiret, men nu vil jeg så vise, hvordan man laver computer. Så start med at skrive ligningen op. Sådan. Og det er så grundligningen, vi har her. Men så fordi at vi ved, at x lig 5, kan vi sætte f apostrof. Det er så den afledte funktion, hvilket er derfor, at vi ved, at vi kan sætte 5 ind, og dermed er det lig med 10. Først så har vi differenskvotent. Differenskvotent udtrykker positionsvæksten, ligesom med den første opgave, vi har kørende. Differenskvotent indikerer, at der er en brøk, hvor talen repræsenterer forskellen mellem funktionsværdierne. Og så refererer den også til forholdet mellem ændringer i funktionerne. Så har vi differentiel kvotenten. Differentialkvotenten findes ved at tage grænsen, når ændringen af den uafhængige variabel nærmer sig 0. Hvor den division repræsenterer hældningen eller den rette for en funktions bestemte punkter. Hvor det er nogenlunde det samme som lim eller afgrænset. Så har vi sekant til tangent. Sekant, det er også kendt som en linje, som skærer kurve eller andre grafer i 2 punkter som det eneste. Tangens, det defineres i forhold til en sekant, da det repræsenterer det særlige tilfælde, hvor skæringspunkterne reduceres til 1, hvorimod sekant til tangent refererer til den geometriske overgang, hvor sekant nærmer sig tangenten.